Og så vil jeg gerne sige velkommen her på DTU, velkommen på universitetet. I går på det her tidspunkt, der var hele salen fyldt op med universitetsstuderende, der læser til ingeniør. Så når de er færdige med at gå på universitetet, så bliver de ingeniør her for DTU. I dag, der er det jer, der sidder her. Der er det jer, der er på universitetet. Og det er faktisk noget helt særligt, for det er første gang, at vi kører børnenes universitet på DTU. Og vi har glædet os helt vildt til at fortælle, hvad vi laver. Jane og jeg, vi arbejder her på DTU, og vi arbejder som undervisere og som forskere i materiale og atomer. Og det vil vi rigtig gerne fortælle jer om. Det første billede på vores forelæsning, som hedder Guldatomer og ren energi. Og det handler om atomer og om, at alting er opbygget af atomer. Det handler om, hvordan vi i fremtiden kan få masser af ren energi ved at bruge de her atomer. Og katten, den kommer vi tilbage til. Her er et billede, som faktisk er bygget af atomer. Over til højre er hver enkelt prik, det er en atom. Et atom, som man har sat sammen. Og lige om lidt, så skal vi se, at den her atommand, han rent faktisk kan bevæge sig. Et atom, det kommer vi til at snakke om som sådan en kugle, eller en bordtennisbold. Jeg har utrolig meget en bordtennisbold hernede bagved. Kommer vi tilbage til. Men indeni er der faktisk en kerne og nogle elektroner, som kører rundt. Men i dag, der snakker vi bare om atomet som sådan en kugle, og hvad de egentlig kan, og hvad det er, vi bruger dem til, når vi skal lave nye materialer. Så jeg synes, vi skal komme i gang med at snakke lidt mere om atomer. Godt. For ligesom at forstå, hvor små atomer er, så er en god måde at tænke på det, det er ved at tage noget, vi kender, noget småt, som vi kender, for eksempel en myre, som er vist her, og så tænk på, hvor mange gange skal jeg forstørre den op, for at den for eksempel bliver lige så stor som en bordtennisbold. Sådan en myre, den er cirka 4 mm lang, sådan en myre. En bordtennisbold, den er 4 cm. Så vi skal altså forstørre myren 10 gange. Det er det, jeg har skrevet heroppe i forstørrelsesglasset. 10 gange skal vi forstørre myren, så vil den blive lige så stor som en bordtennisbold. Det vil være helt vildt, hvis der kom sådan en myre kravlende hen over bordet her, som er lige så stor som en bordtennisbold. Men det skal forstørres 10 gange. Hvis vi tager sådan en herover, så en har I ikke set. Det tror jeg i hvert fald ikke. I har måske set rigtig mange af dem, for det er faktisk det, der er inde i vores blod. Det er en rød blodcelle. Den er 7 mikrometer stor. Måske er der nogen af jer, der har hørt mikrometer før. Ja, en mikrometer, det er en tusindedel af en millimeter. Vi skal altså tage en millimeter, og så skal vi dele den i 1000 lige store stykker, så får vi en mikrometer. Og sådan en der, den er 7 mikrometer. Den kan vi slet ikke se med øjet, med det blotte øje. Hvis den skal være lige så stor som en bordtennisbold, så skal vi forstørre den 5.700 gange. Og det er meget, ikke? Men for at kunne se et atom, så skal vi forstørre mange, mange flere gange. Det har jeg skrevet hernede. Der står 200 millioner gange. Så hvis et atom skal være lige så stort som en bordtennisbold, så skal jeg forstørre den 200 millioner gange. Det er ret mange gange. Ikke? Ja. Sådan et atom, det er cirka 0,25, altså en kvart nanometer. Og en nanometer, det tror jeg ikke, I har hørt om før. Det har I. Ej, hvor er det vildt. Det er rigtig flot. En nanometer, det er en milliondedel af en millimeter. Det er helt vildt småt. Og nu skriver Jane det op. Del af 1 millimeter. Og Jane skriver det op, fordi det her det kommer vi til at bruge nogle gange. Vi kommer nemlig til at snakke om atomer ret mange gange. Og da de er så små, så er det ret godt at vide, hvor stor en nanometer er. Det er sådan, at der kan ligge cirka 4 atomer. Hvis vi lægger 4 atomer i en række som en kæde, så vil det fylde en nanometer. Cirka. Okay? Så her har vi den. Og hvis vi nu skulle lige bare for at træde lidt mere rundt i det, prøve at forstørre atomet 200 millioner gange, så sagde Christian, det blev til en bordtennisbold. Hvis man forstørrer en bordtennisbold 200 millioner gange, altså lige så meget, som vi har forstørret atomet for at komme op til bordtennisbolden i den her størrelse, hvor stort er det så? Er det lige så stort som jorden? Eller er det lige så stort som verdens højeste bjerg? Mount Everest. Så nu skal vi se, nu skal I vælge, hvis I synes det er jorden, skal I tage jeres grønne papir, og hvis I synes det er Mount Everest, så skal I tage det røde. Og så laver vi en lille afstemning her. Okay. Nå, lad os se. Det er sådan lidt grønt og sådan lidt rødt, men mest rødt. Er det rigtigt? Ja, jeg synes det er mest rødt. Sebastian, hvad mener du her? Kan vi lige få det? Det er mest rødt. Skal vi se, hvad svaret er? I må godt svare. Så hvis man forstørrer
Så det rigtige svar var jorden. Rigtig godt til jer, der svarede det. Og til jer, der ikke svarede det, så kan jeg faktisk godt forstå det. Super. Super. Det er faktisk super svært at forstå, fordi det er alt for mange gange, til at man rigtig kan forstå det. Men hvis I prøver at holde det her billede af, at atomet er lige så mange gange mindre end en bordtennisbold, som en bordtennisbold er mindre end jorden, så ved I, det er virkelig småt. Nu skal vi videre og kigge på, hvordan vi ser atomer, fordi det kan vi faktisk godt. Ikke sådan lige når vi kigger på det med øjet, men på nogle andre smarte måder. Ja, så hvordan kan vi gøre det? Så vi kan jo starte med at kigge med øjet. Og med øjet, der kan man se ting, der er ned til 30 mikrometer store. Og 30 mikrometer, det er meget svært. Men prøv lige at forestille jer et hår. Vi behøver ikke men bare lige et hårstrå. Kan I se det med jeres øje? Det kan I godt, ikke også? Et hårstrå, det er 50-100 mikrometer stort. Hvis vi nu deler det hår i 2 eller 3, så vil det blive rigtig, rigtig svært at se med øjet. Så godt er vores øje faktisk. Det kan se ned til 30 mikrometer. Ej, det er rigtigt. Der er noget med nærsyn og sådan nogle ting. Men cirka. Jamen, og så er det rigtig godt. Fordi hvis man skal se noget, der er endnu mindre, og det vil vi gerne, så kan man bruge en lup, som er vist her. Og jeg har taget en lille lup med. En lille bitte lup har jeg taget med. Så jeg ved ikke, kan I se? Er der nogen, der kan se? Kan I se, det virker? Jeg skal nok komme rundt. Nej, men jeg skal nok vise det rundt. Sådan her. Kan I se det? Og man kan også gøre sådan her. Så det er med en lup. Og så tror jeg, vi skal lige have gang i den her, mens jeg snakker videre. Det er 6 gange. Hvis man skal, det kan faktisk forstørre op til 6 gange sådan en lup. Men vi hørte jo, at vi skulle forstørre 200 millioner gange. Vi skal altså finde på noget her, og der kan man bruge noget, der hedder mikroskoper. Mikroskoper. Og sådan et almindeligt lysmikroskop, det kan forstørre sådan op til måske 100 gange. Og vi har taget et simpelt mikroskop med her, og så kan man faktisk bruge mikroskoper til at zoome ind. Man kan forstørre det og komme tættere og tættere og tættere på. Og på et tidspunkt, så kan det her mikroskop ikke komme tættere på. Og det er fordi, det er et lysmikroskop, men der findes andre rigtig gode mikroskoper, og det kommer vi til lige om lidt. Så lad os prøve at gå tilbage til slidesene. Og nu kommer der et billede. Og så skal vi faktisk have til at svare igen. Nu kommer der et billede taget af et elektronmikroskop. Vi hørte faktisk, at Jane hun sagde ordet elektroner. Elektroner, det er nogle partikler, der er endnu mindre end atomer. Og hvis man bruger sådan nogle i stedet for lys, så kan man se noget, der er rigtig småt. Og det her bliver taget med sådan et elektronmikroskop. Prøv lige at lægge mærke til, hvor ulækker den er, hva'? Den har sådan lidt lille hår på maven. Og har I set kløerne der? Så nu skal vi gætte, hvad det her er for et dyr, som vi har taget. Jamen, vi skal jo bruge de grønne og de røde. Det er helt anderledes end i skolen at være på universitetet. Så nu får I 2 valgmuligheder. Om det er en edderkop, eller om det er en lus. Wow! Ved du hvad, jeg tror ikke, vi behøver at diskutere det så meget. Det ser meget ud, som om I synes, det her det er en lus, og det er rigtigt. Det er simpelthen en lus. Ved I hvad? Det der, det er faktisk ret rent hår. Når man kigger på et hår, så kan det faktisk godt se rigtig meget anderledes ud, det der. Det er meget fint, flot, rent hår, det der. Der er en, der har været i bad og vasket hår her til morgen. Ja. Vi går videre, fordi det der, det var jo kun 180 gange forstørrelse. Vi skulle være meget bedre. Og det her mikroskop, det er faktisk mit mikroskop. Jeg deler lidt med nogle andre, men det her, det er det mikroskop, jeg arbejder med, når jeg skal se noget, der er rigtig småt. Og det kan altså forstørre 12 millioner gange. 12,5 millioner gange. Og når man kan gøre det, så kan man faktisk se atomer. Og det har jeg vist, der er et billede herovre. Og det er faktisk et billede af atomer. Det, vi skal forestille her, det er, at vi har taget en masse atomer og klumpet sammen på den her måde. Og det kommer I til at høre noget mere om. Det kalder vi en nanopartikel. Det er en klump af atomer, som er sat sammen til en lille nanopartikel. Og det I kan se her, det er, at de sætter sig sammen. De kan godt lide at være ordnet, så de sætter sig på sådan en fin måde her. Og I kan se, at der også er en struktur her. Hver eneste gang I ser en lys prik, så er det i virkeligheden en række af atomer inde i den her nanopartikel. Er det ikke helt vildt, at man rent faktisk kan bruge et mikroskop til at se atomer? Det synes jeg også. Hver gang så synes jeg, det er helt fantastisk.
Så det her, det er bare et rigtig, rigtig godt mikroskop. Det er faktisk det bedste. Ja, det siger Christian, men jeg har et mikroskop, der er bedre. Det vil jeg gerne fortælle jer lidt om. Så det er mikroskop, som Christian snakker om, bruger elektroner, og det som vi har her, bruger lys. Men jeg bruger bare en nål, en rigtig, rigtig spids nål. Nu har jeg lavet sådan en atomnål her. Den er selvfølgelig igen 200 millioner gange for stor, ikke? Men lad os nu bare sige, fordi vi gerne vil kunne se den. Og den kan man jo bare køre hen over en overflade. Jeg har lige taget en overflade med. Her er nogle atomer. Sådan her ser enhver overflade ud, hvis man kigger tæt nok på. Og så kan man jo bare køre nålen henover. Så er det faktisk lidt ligesom blindeskrift, at instrumentet det mærker den op, ned, op, ned, op, ned og henad. Og når den så er færdig med den linje, så kører den tilbage af den næste linje, op, ned, op, ned, op, ned. Og sådan laver den et billede af overfladen af de enkelte atomer. Og det er den her, der føler, det er vores fingre, atomfingre, som kører her hen over overfladen. Og hvis vi lige går ind til, så har jeg lavet en lille, den er ikke helt så smart som Disneys tegnefilm, men jeg har også selv lavet den. Så her kører nålen hen over overfladen, og når den så kommer til for eksempel nogle andre blå atomer, der ligger på overfladen, så kører den henover, og på den måde får vi et billede af nogle atomer der. Så det er enkelte atomer, ligesom vi også kunne godt se lidt på Christians, ikke? Men de her er bare meget pænere, de er faktisk i farver, ikke? Det er faktisk lidt ligegyldigt. Atomer har ikke farver. Vi kan bare godt lide at lave atomer orange med mit mikroskop, og i Christians mikroskop, der er de altid grå. Sådan er det. Sådan er forskere lidt mærkelige nogle gange. Så med det her kan vi også se atomer, så vi kan sagtens se dem. Og det er faktisk sådan, så vi også kan flytte rundt på dem. Og nu skal I bare se en lille film. I kender godt Guinness rekordbog, ikke? Jeg ved ikke, om I har læst, men en af de rekorder, der er, det er verdens mindste film. Har I set den? Verdens mindste film. Verdens mindste film. Hvordan må den se ud? Det er i virkeligheden her, og nu ser vi den, og så bagefter, så skal vi lige høre om, hvordan den er. Det er ikke verdens korteste film, det er verdens mindste film. Verdens mindste film. Og den handler om en dreng, der spiller bold med sin Vi skal lige høre, Jane fortæller også på den allerførste slide, at hver enkelt lysende prik her, det er altså en atom. Ja. Det er et atom. Det er verdens mindste film her, og der er endda med lyd, ikke også? Nå. Så her har forskerne flyttet rundt på atomerne, faktisk med et probemikroskop, som det jeg lige fortalte, eller nålmikroskop, som jeg fortalte om. Og så har de flyttet atomerne, og så ser det ud som om drengen, han er glad, ikke også? Og han leger med sin bold der. Så kan han drible med den og spille bold med den og sådan ting. Så det er en dreng og hans atom, og det er sådan en lille film. Og fordi den i virkeligheden består af enkelte atomer, så er det jo et meget, meget lille billede, og derfor bliver den kaldt for verdens mindste film. Den her, den kan man finde på YouTube, og den er lidt længere end det, som vi lige viser nu, så I kan gå hjem og kigge på den. I kan faktisk også se en fin film om, hvordan den er lavet. Se nogle af de forskere, som har lavet den. Nu skal vi skal lige... Ja, det er smadret ærgerligt. Vi kunne i virkeligheden godt se lidt mere af den, ikke? Se, Christian han vil lige vise, hvordan man laver sådan en film. Og så tager vi lige vores mikroskop igen. Så nu leger vi, at det her det er et nålmikroskop, undskyld, jeg bliver ved med at kalde det. Og her er nålen, som kører hen over overfladen. Og Christian har sin egen lille nål. Nu skal I bare se. Kan I se nålen? Ja. Se, det de har gjort, det er, at de har sat et billede. Det her det er en smiley, hvis I er i tvivl. Så er det en smiley. Det er en glad smiley. Så har de gået ind og taget et billede. Kan I se det? Så har de taget et billede, og så har de flyttet rundt på det. Nu vil vi prøve at se, om vi kan lave det om til en sur smiley. Ups. Så kan man sådan skubbe til dem, og det er faktisk ret svært. Også for mig her, men det er nok endnu sværere for dem, der skulle gøre det rigtigt. Sådan. Nu er det en sur smiley. Så tager de et billede igen. Så man kan altså bruge nålen til at skubbe rundt på atomer på overfladen. Og billedet, det er jo ikke bare et billede med mikroskopet her. Det var jo faktisk, at man brugte den her nål igen til at scanne henover og føle, hov, der var et atom. Nu er der ikke noget atom. Hov, nu er der et atom igen. Undskyld, jeg gør sådan her i stedet for. Nu er der et atom, nu er der ikke noget atom. Nu er der et atom, nu er der ikke noget atom. Scanner de henover. Se, for at lave den film, så kan I godt forestille jer, at der er nogen, der har faktisk siddet og leget lidt, ikke? Og i virkeligheden, så synes vi, at forskere de er lidt ligesom børn. Det kan vi jo godt sige, når vi nu selv er forskere. Og det synes vi faktisk er lidt cool, at man stadigvæk bliver ved med at være barn. Fordi børn, de kan godt finde på det der. Ikke? I kan godt ligge ude i haven og finde en bille og lukke den ned i et eller andet lille glas. Og så kigge på den, og så bevæger den sig. Det er ret spændende, for så kan man se den forstørret. For eksempel. Eller nogle andre ting, man er nysgerrig på. Ikke?
Så sådan, det ved vi godt, og sådan er man, når man er barn. Og det er forskere faktisk også. Den film, den er jo lavet ved at ligge nede på gulvet. Der er nogle rigtig fine billeder af nogle forskere, der ligger nede på gulvet og leger med nogle papirer og nogle kugler og prøver at lave en god historie om en atommand og hans bold. Så faktisk så har børn og forskere lidt det samme. Og det er vores håb, og vi ønsker, at ved I er her i dag, så bliver I ved med at være nysgerrige og undersøge det, I ser, og være nysgerrige på det, I ser, og prøve at finde svarene. Og hvis ikke I kan finde svarene, så må I jo selv prøve, så I kan finde ud af dem. Og det er faktisk noget, det vi gør her på universitetet. Se, sådan her er der nogen, der synes, en rigtig professor skal se ud, ikke? Stort skæg, gammel mand, klog mand, lidt sur mand måske. Men man kan faktisk også se ud som Christian og mig, og også være forsker. Det her, det er en gammel forsker fra Rusland, som hedder Mendelejev, og han vil fortælle om, fordi han har kigget på atomer for 150 år siden, der sad han og tænkte over, det er sjovt, det er som om, der er flere forskellige slags atomer. Det er som om, der er nogen, der ligesom har, der kan noget, med, som måske smelter ved en meget høj temperatur, og der er nogen, der smelter ved en meget lav temperatur. Men det er ligesom om, der er nogle byggestene, som er forskellige. Og det satte han op i sådan et periodisk system. Og det har I faktisk også i tasken. I behøver ikke at tage det frem, fordi vi har vist det her. Godt. Og det er bygget op, sådan så de atomer, der er vist, hver kasse er et atom, forskellige atomer, og de er sat i rækkefølge, sådan så de bliver tungere og tungere, og til sidst så når man ned til nummer 118, som er radioaktiv. Det er så lige meget. Men 118 i alt, det er, hvad vi har at bygge med på af atomer. Godt. Se, der er nogen, der er lidt vigtigere for os, som er en levende organisme end andre. Og dem har jeg faktisk hængt op helt herop. Og det er brint. Det viser man med et H. Det er fordi, det også hedder hydrogen. Og vi er faktisk så glade for det, at vi typisk giver det en farve, når vi taler om det. Og den farve, det er hvid, ligesom ballonen heroppe. Så er der kulstof, også kaldt carbon, det er et C. Og det er også rigtig, rigtig vigtigt for os. Den har jeg også hængt heroppe. Det er farven, den er typisk sort. Og det sidste, som er meget vigtigt, og det er især for os, som gerne vil have noget luft, det er ilt. Og det er nummer 8, og den viser vi heroppe som rød. Se, når så man har sådan en helt system her af atomer, som kan noget forskelligt, så er det oplagt at begynde at bygge med dem. Ikke? Ligesom om det var Lego-klodser med forskellige farver og størrelser. Så vi vil rigtig gerne begynde at bygge med dem. For eksempel, hvis man nu tager carbon her, kulstof, så er det faktisk kulstof, der er inde i det, I skriver med i en blyant. Det hedder grafit. Det er kulstof. Men det, der er på jeres mors diamantring, det er faktisk også kulstof. Og det er faktisk også kulstof, der er inde i de grillkul, I brænder af om sommeren derhjemme. Er det ikke helt vildt, at det samme atom, det samme grundstof, det samme slags atom, kan give materialer, der er så forskellige? Og det, der gør det, det er, hvordan det sidder i forhold til hinanden, hvordan det ordner sig i forhold til hinanden. Godt, der er faktisk et stof, jeg ikke har vist jer, det vil jeg rigtig gerne vise jer. Det er den her op. Det er helium. Og det er ikke fordi, vi skal ikke snakke mere om det, men jeg har brugt helium til at putte ind i ballonerne her, sådan at de sidder flot og gerne vil stige til værs. Og der hænger en her. Og helium, er der nogen af jer, der har set heliumballoner før? Der er mange. Fedt. Og det, der er med helium, det er, at helium, det er lettere end luft. Så hvis ikke der er en snor i, så stikker den til værs. Ej, Jane, det er jeg ked af. Skulle du ikke bruge den? Jo. Kan du ikke lige hente den, Christian? Vi henter den senere. Ja. Senere. Okay. Det er i orden. Godt. Se, vi kan... sagde Christian, man kan sætte atomer sammen til molekyler. Ja, det gjorde jeg faktisk ikke, men det vil jeg gerne sige lidt mere om. Jamen, jeg sagde faktisk bare, at vi kunne bygge forskellige med carbon, men vi kunne også begynde at bygge dem sammen her. Hvis nu vi tog for eksempel, er der nogen af jer, der har hørt om molekyl før? Måske et vandmolekyl, er der nogen, der har hørt det? Super, et vandmolekyl, det er noget med H2O. Ja, og det står her. Der skal vi altså bruge 2 brintatomer. De var, hvilken farve var det nu? De var de hvide, ja. Så dem skal vi have 2 af, og så skulle vi have et iltatom. Hvilken farve er det? Sådan. Og så får vi sådan et. Det er et vandmolekyl. Så vi kan se, at vi kan bygge alle mulige spændende. Det her over, det er ilt. Det består af 2 iltatomer. Her har vi brint, det er 2 brintatomer. Og så har vi CO2, det er det, der er i den luft, vi udånder.
Og herover der er der altså en grimmerkal. Det er CO, og den kommer vi tilbage til. Det var dejligt lige at få molekylerne på plads. Jeg vil nemlig også bygge videre, og det er her bordtennisboldene kommer ind, fordi jeg har en maskine hjemme i mit laboratorium, der kan sætte atomer sammen. Så man kan lave de her atomer af et af dem fra det periodiske system, hvor vi så, og så kan vi sætte dem sammen. Så kan man lave sådan en etter, og så kan jeg lige putte den der, og man kan lave en 4, og man kan lave en, der er lidt større og lidt større, og så kan man lave en, der er dejligt stor som den her, ikke? Hvad er der inde i? Der er faktisk nogle andre farveatomer inde i, fordi nogle gange kan man også have lyst til at blande atomerne lidt, fordi så opfører de sig på en lidt anden måde. Så den maskine her, den kan lave fra de helt små til nogle kæmpe store partikler. Er der nogen, der falder af? Jo, men det er ikke altid, den bliver sådan helt pæn, jo, når man laver den på den måde der. Vi bygger det jo ikke. Vi får en maskine til det. Det vil jeg rigtig gerne fortælle om lidt senere. Her. Så du sagde, at de her nanopartikler, når vi gør sådan her, når vi klumper atomerne sammen på den her måde, så kan de noget helt særligt. Og det noget helt særligt, de kan, det er, de kan hjælpe os. De kan for eksempel hjælpe os med at fjerne giftige stoffer. For eksempel giftige stoffer som sådan den der CO-grimmerkal der. Og så lave det om til noget, der ikke er giftigt. Så hvis nu vi for eksempel tager, nu skal jeg se, om jeg kan finde nogle CO'er her. Vi har en CO her, jeg tror vi tager 2 CO'er. Kan I se det? Ja. Og det lægger vi sammen med noget ilt. Og iltmolekylet, hvordan var det? Det var rødt, ja. Der sidder sådan der. Og så går det nemlig over og bliver til, hvis det vi gerne vil have det til at hjælpe os med, det er over at lave noget, der er ufarligt. Det kunne for eksempel være CO2, det er det, der er i det luft, vi udånder. Men det kunne også godt være det, der er, eller det er det, der er i sodavand. Det er det, der laver brus i en sodavand. Så vi tog altså CO, dem tog vi 2 af, og så tog vi noget ilt. Og så vil vi gerne have, at det går over og giver 2CO2. Passer det med antallet af sorte, altså antallet af kulstofatomer på venstre og højre side? Jeg lavede ikke en lighedstegn, vi kan godt lave lighedstegn. Ja, det gør det, der er 2. Hvad med iltatomerne? Det passer så med os. Det var da heldigt. Så det vil vi rigtig gerne have, at det hjælper os med. Og når det gør det, når sådan en nanopartikel kan hjælpe os med at lave sådan en reaktion, så bliver det noget helt specielt. Så kalder man det noget helt specielt. Og det kan være, du vil vise det med molekyler på din... Det vil jeg nemlig rigtig gerne. Så du må gerne tage derfra. Jeg låner lige molekylerne her og løber over til mine nanopartikler. Så. Det helt specielle, det bliver til, og det er her katten kommer ind, det kalder man nemlig en katalysator. Når nanopartiklen hjælper med, at den her reaktion forløber, så kalder man det en katalysator, og da en katalysator er et meget langt ord, så kan vi godt lige bare kalde det en kat. Så CO og ilt og CO2, det sidder på overfladen her, sidder fast på overfladen, og så hjælper overfladen med at bygge om på atomerne. Så de her, de sidder jo ret godt fast, også i virkeligheden, ikke bare her, men også i virkeligheden. Så overfladen hjælper med at rive dem i stykker, og så bygger vi nogle nye molekyler med de atomer, vi så har på overfladen. Det er det, en katalysator gør. Og jeg tror, I kender en katalysator fra biler. Det er nok den mest berømte katalysator, vi har. Den sidder nede og renser udstødningsgassen, sådan så der ikke kommer CO ud. For ellers der kommer der kulmonoxid, sur smiley, ud af bilmotoren. Så den sidder der, det er den kasse, I kan se der, som sidder lige inden det sidste del af udstødningsrøret. Og så fjerner den det giftige CO. Og her viser en lille tegnefilm af, hvordan det foregår. Så vi starter med, skal vi lige vente et øjeblik, så starter vi med ilt og CO, kommer ned på overfladen, sætter sig det sted, hvor det er bundet hårdest fast, der vil det allerhelst sidde. Og så hjælper det med at bryde de her bindinger, som vi har i CO-molekylet. Så det er, hvad en katalysator gør. Det her det er en simpel, enkel reaktion med ikke så mange store molekyler. Man kan også have katalysatorer, som laver noget med kæmpe molekyler. Men det her er faktisk en meget, meget vigtig reaktion for vores rene samfund. Er det ikke helt vildt sejt?
at man kan bruge sådan nogle nanopartikler. Så når jeres far og mor nu kommer hjem en dag og siger, ej, det er også så ærgerligt, fordi katalysatoren er gået i stykker, og den er bare så dyr, og jeg bliver nødt til at putte den ny på bilen, så kan I lige sige, jeg ved da godt, hvorfor der skal en katalysator på. Det er fordi alt det der grimme CO og alt muligt andet grimt, der kommer i udstødningsgas, det skal vi have væk. Så I kender godt nanopartikler, de sidder derinde i katalysatoren på jeres bil, på jeres forældres bil. Ja, på jeres bil. Okay, så vi har lige hørt, at det er meget vigtigt, at den her nanopartikeloverflade, den reagerer med, eller at molekylerne binder sig fast til. Og det der med at reagere med, det kender I faktisk også godt. For eksempel, og nogle materialer er rigtig gode til det, det er metaller. Og metallerne, de sidder her i midten i det periodiske system. Og et rigtig kendt materiale, metal, det er jern. Og jern, det reagerer rigtig let med omgivelserne. Og når det reagerer med omgivelserne, så bliver det til, og det er måske også nogle af jer, der kender på jeres forældres bil. Ved I, hvad det bliver til, når det reagerer? Ja, ved du det? Rost, det er rigtigt. Så kan en bil komme til at se sådan her ud. Det er ikke så godt. Det er ikke godt for Nej, det er ikke godt, det der. Det er ikke godt for bilen her. Men vi kan også tage kobber. Og kobber, det kan faktisk også reagere med luften. Det bliver ikke til rust. Det bliver til noget andet, og det bliver en anden farve. Det bliver til grønt. Det kender I op fra tagene inde på husene inde i byen. Ja? Og på Roskilde Domkirke. Faktisk så ser det jo ikke sådan der ud til at starte med. Det ser sådan der ud til at starte med. Så går der noget tid, og så er det reageret med omgivelser, og så bliver det grønt. Så er der et materiale, et metal, som ikke reagerer med omgivelserne. Det er guld. Ja? Guld, det skal ikke pudses. Det bliver, som det er. Og derfor kan man finde gamle guldsmykker ude i naturen fra lang tid siden, som bare har ligget nede i mulden, og når man tager det op, så kan man lige rense det lidt, og så skinner det som guld. Det er da vildt, ikke? Så guld, det reagerer ikke, og det kalder man noget specielt, når det ikke reagerer, et metal, der ikke reagerer. Ved du det? Det hedder nemlig et ædelmetal, det er rigtigt. Et ædelmetal. Så guld, det er sådan et ædelmetal. Se, guldpartikler, altså nanopartikler af guld, de kan faktisk noget helt særligt. Så nu siger Christian godt nok, at guld det vil overhovedet ikke ændre sig. Det er altid pænt og blankt. Men når man laver nanopartiklerne små nok, så bliver det en fantastisk katalysator for den reaktion, vi lige har kigget på med den giftige CO til noget, som ikke er farligt. Og det er vist på sådan en graf. Og jeg har forsøgt at gøre den lidt sjov ved at sætte smiley'er ind, for ellers så kan sådan nogle grafer godt være lidt kedelige. Men så herude, der har I, at for store partikler, sur smiley, ingen aktivitet. Det duer slet ikke. Den kan faktisk ikke lave den her reaktion. Så vi må flytte CO og ilt hen på nogle af de små, som ham her for eksempel. Og så kan reaktionen godt køre. Og de helt bitte små, helt hernede, er de meget små nanopartikler, som kun har få atomer i, de er brandgode til den her reaktion. De er faktisk meget bedre end det, som vi kan lave med nogle af dem, som er mere aktive, eller som hellere vil reagere med luftens ilt. Så de er fantastiske. Og de er faktisk så fantastiske, at man arbejder på rigtige katalysatorer af guldpartikler. Og man arbejder på at lave noget helt specielt, åndedrætsværn hedder det, til brandmænd, fordi de skal jo ikke blive CO-forgiftet, når de er på vej ind og skal slukke en ildebrand. Så der skal nogle meget fine katalysatorer til, som sidder i det filter, som de har, når de går ind. Så det arbejder man på at lave partikler, som er bitte små, få atomer, som er super gode til at lave den her reaktion mellem CO og få det omdannet til noget, som ikke er farligt, som er vores CO2-molekyle. Godt. Så nu har I hørt om, at metal eller nanopartikler, de kan hjælpe os med at fjerne giftige materialer. Og I har også hørt, at vi kan bygge dem selv, vi kan lave dem selv med vores maskiner, og vi kan selv styre, hvilket materiale det består af, og hvor store de er. Og det vi også forsker i, det er, hvordan vi kan lave nanopartikler, som kan hjælpe os med at sikre fremtidens energi. Og det er sådan... vil du ikke tage det? Jo. Se, her viser nogle billeder af, hvor vi får vores energi fra i dag. Se, vi får det jo mest fra det, vi kalder fossile brændstoffer. Det er benzin, olie, kul, og det graver vi op fra jorden, enten ude på havet får vi olie op, eller fra nogle kulminer, hvor vi får kul. Og så brænder vi det af. Det her viser et kraftværk, hvor man brænder de her materialer af. Og i virkeligheden sådan noget fossilt brændstof, så skal jeg have hunden. Vi har nemlig også en hund. Vi skal have en hund. Der er en hund. Se her en hund. Det her det er et lille molekyle, der består af 2 kulstofatomer. Kan I se det? Hvis jeg nu strækker mig. Godt så. Og der er også noget brint og noget ilt, det behøver vi ikke snakke om. Men det her, det kunne vi godt lege sådan lidt en model for sådan et fossilt brændstof.
Og for at få energi ud, så skal man brænde det af. Så tager man noget ilt, varmer det op, og så bryder vi bindingerne, og så kommer der faktisk energi ud. Det er den måde, vi får varme og elektricitet i dag. Så det er faktisk 4/5 af al den strøm og varme og energi, vi får, den kommer fra de her fossile brændstoffer. Så er der også noget fra vindmøller, og der er noget fra solceller, men det er ikke en særlig stor del. Og problemet er, der er et problem med de her fossile brændstoffer. Jamen, der er et lager af fossile brændstoffer. Vi tager det ud af jorden, ud af undergrunden, og forskere de mener, at det lager det er tømt om måske cirka 100 år. Så er der ikke flere fossile brændstoffer, så vi skal altså finde på noget. Vi bliver nødt til at finde på noget. Og vi mener, at en rigtig god energikilde, den helt rigtige energikilde, som vi vil være i stand til at kunne bruge, det er solen. Hvis nu vi kunne blive rigtig gode til at bruge solen, så skal vi bare lige løse det med, at vi skal også have strøm og brændstof til om natten, når solen ikke skinner. Og vi skal kunne tage, den her energi skal vi kunne tage med os i form af brændstof. Så det skal vi altså have løst. Se, det ville faktisk være super smart, hvis vi kunne lave en maskine, som den, der er tegnet deroppe, hvor man tager noget solenergi, og man bruger solens stråler og energien til at omdanne vand, som hun hælder i en dunk. Vi har jo masser af vand her på jorden. Og så bliver det omdannet ind i maskinen til ilt, som damper af, det er jo bare luft, og så brint, som er vores brændstof. Og kan godt se, at atomerne passer, hvis vi kigger heroppe på modellen. Så kan vi tage. Skal vi se, om vi kan tjekke, om det er stemt ordentligt af? Nej, det behøver vi ikke. Vi kan se, hvis nu vi tog det her vandmolekyl, så kan I godt se, at der er både noget ilt og noget brint. Så hvis nu vi kunne spalte det, hvis nu vi kunne dele det op, sortere atomerne, ikke? Jo. Det vil være fedt. Sådan en der vil være super smart. Kan man bruge brint som brændstof? Ja? Ja. Man har faktisk, jeg har et billede af en brintbil, så nogle gange står der hydrogen på siden. Og så kan man godt have sådan en flaske med brint i, og så kører den. Den kører lige så hurtigt. Der er faktisk nogle meget hurtige biler, der kører på brint. Den kan køre lige så hurtigt, køre lige så godt. Man skal bare finde på en ny måde at tanke på, end man gør i dag. Så det kan vi faktisk godt. Og der er faktisk energi i sådan noget brint. Og det synes jeg, det kunne være dejligt, hvis vi lige kunne se det. Og så har vi en hjælper til at vise os, om der er energi i brint. Og her er Louise. Hun har kittel på, og hun har sikkerhedsbriller på, og lige om lidt tager hun øreværn på, fordi nu skal vi se, om der er... Ikke endnu. Vi siger til, vi tæller ned, så I behøver ikke putte fingrene i ørerne. Nu kan I godt se ballonen, ikke også? Inde i ballonen. Skal vi lige høre, Louise, hvad har du puttet ind i ballonen? Jeg har puttet brint i ballonen. Hun har puttet brint ind i ballonen, det var godt. Det var det, vi skulle teste jo. Og se, hun har taget øreværn på, og det betyder, at det, der sker lige om lidt, det er, at jeg tæller ned fra 3, 2, 1, og så siger jeg nu. Og så har hun tænkt sig at tænde ild til den der ballon. Og hun har øreværn på, og så kan jeg se, at der er allerede nogen, der holder sig på ørerne. Det er en god idé. Ikke? Så når jeg begynder at tælle ned, og jeg viser det med fingrene, så sætter jeg lige nogle fingre i ørerne. Jeg tjekker lige på første række her, særligt jer her. De skal helt ind, ikke også? Helt ind, så I næsten er ved. Det er fordi min lille super. Okay, ja, de skal ind i ørerne. Eller I må også godt holde på ørerne. I må selv om, de skal bare lukke af. Og så... Nu... Jo. Så nu er Louise klar, og så tæller jeg ned. I putter fingre i ørerne nu. 3, 2, 1. Kan I stadigvæk høre noget? I kan godt høre noget. Den er god. Ja, var det ikke fedt? Kunne I se, at der var energi i brint? I kunne høre det, og I kunne se det. Så det ville virke super godt, hvis vi havde sådan en maskine her. Vi har solen, vi har vandet, og vi kunne bruge brinten til og alt den energi, som vi bruger i dag. Så kan vi lave sådan en maskine. Nu skal I faktisk svare. Så det hedder grøn eller rød. Og vi vil faktisk også stemme med den her gang. Grøn for ja og rød for nej. Og vi vil stemme med her. Så hvor mange tror, at sådan en maskine kan... Øj, hvor er det fedt. Jeg ved det. Jeg er altså lidt i tvivl. Jane, hun siger... Hvad er du? Ja, jeg tror, jeg kan gøre sådan her.
Nej, jeg skal gøre sådan her. Okay. Ja. Ved I hvad? Jeg håber rigtig meget på. Tak skal I have. Der er langt de fleste, der siger, at det er noget, der godt kan lade sig gøre. Ej, det er super fedt. Vi er der fedt. slet ikke endnu. Det er ikke, den maskine er ikke lavet, så det var ikke et spørgsmål, der kunne svares rigtigt eller forkert på. Hvis I får ret, altså de fleste af jer, der stemmer grønt, så vil det bare være fantastisk, for så har vi en rigtig god løsning. Det vil være helt vildt dejligt, og det håber vi meget på. Og vi arbejder rigtig, rigtig hårdt på, at det kan lade sig gøre. Og så langt er vi faktisk. Her, der ser I sådan en reaktor, sådan en lille mikroskala maskine af det her op. Så den, der er her, det er faktisk det, I ser her inde i maskinen. Og herinde, der hvor der er mørkt, det består, når man zoomer ind, det her det er måske ved 200 gange forstørrelse, jamen så ser I, der er nogle antenner, og Jane, hun holder sådan en op. Den er så stor, den I ser her. Jeg kan ikke se den. Så stor. Jeg kan ikke se antennerne. Man kan ikke se dem med det blotte øje, de er alt for små, men antennerne de er der, og på hver antenne, der sidder vores katalysator, vores kat, og hjælper den her reaktion på vej. Og så er det bedst, hvis vi kunne skine sollys på. Det kan vi ikke. I laboratoriet, der bruger vi en laser. Og nu skal I bare se, hvad der sker, når man putter en laserlys på sådan en der. Kan I se, hvad der sker? Det bobler. Juhu! Hvad tror I, de bobler er? Hvad synes I? Ja. Det er ikke CO. Er der nogen, der er bedre? Heldigvis. Ja. Er der et bud? Brint! Det er brint! Så vi laver brint ved at sende lys ind på den her maskine. Jeg kan godt sige, det der, det var bare en fed dag i laboratoriet. For det virkede. Vi er der desværre ikke endnu. Der mangler stadigvæk den anden halvdel af maskinen. Men vi arbejder rigtig hårdt på det. Vi er ved at være nået til vejs ende af foredraget. Vi vil lige prøve at opsummere. Ja. Vi har vist jer, at alting er bygget op af atomer, og at man kan sætte atomer sammen til molekyler og til nanopartikler, og at de der nanopartikler, dem kan vi bruge til at omdanne giftige molekyler til noget, som ikke er giftigt. Og vi kan bruge det til at sikre, at vi har masser af ren energi til rådighed i fremtiden. Jeg synes, vi skal give Jane og Christian en kæmpe stor hånd, mine damer og herrer. Ikke også?